Hej, og hvad så alle sammen? Det her det er en lille guide til, hvordan man kan løse sådan en her god gammeldags Rubiks terning. Fordi der er rigtig mange, der tror derude, at det er skide svært og sådan noget. Men jeg har et gammelt knep fra barndommen. En rigtig god begyndermetode at starte med at lave Rubiks kuber på, det er ved at, hvad kan man sige, lave et kryds her i midten af en farve. Jeg har fået lavet krydset, og jeg har fået lavet hjørnerne, så de passer med sidefarverne. Og det er faktisk ikke så svært herfra, fordi ellers så skal man bare... hvad fanden er det? Ej, lort, den skulle... Ej, men det er ikke nok. Det man... For helvede! Ah!